Velkommen tilbage til nyhederne her på 24 Nordjyske. Indehaveren af en forretning i Aalborg har mistet tålmodigheden med retssystemet. I knap 4 år har han opbevaret 2.000 DVD-film, som han ikke må sælge, og nu har han taget sagen i egen hånd. 2.000 DVD-film fylder en hel del, så derfor blev der torsdag formiddag båret flere kasser ind i retten i Aalborg. Film, som Hans Christian Pedersen ikke længere vil gemme på i sin egen forretning, og samtidig er han på vej med en stævning mod retssystemet. Jamen, de her film, de havde jo en værdi, dengang de blev beslaglagt. Der stod det til en udsalgspris på 475.000, og jeg vil gerne sende dem tilbage til min leverandør nu, hvor jeg har fået forbud mod at sælge dem, men det ville de ikke gå med til. De skulle beslaglægges. Og den beslaglæggelse har jo ført til, at filmene i dag er værdiløse. Så nogen hæfter jo for det værditab, og jeg mener ikke, det skal være mig. Filmene blev beslaglagt i forbindelse med en retssag i 2005 på opfordring fra videobranchen. Den mener, at der muligvis er tale om ulovlig import af film fra udlandet. Men siden retssagen er der ikke sket noget. Og jeg har reageret ved at skrive et halvsnæs brev til henholdsvis Vesterlandsret og til Fogedretten i Aalborg, uden at få noget svar. Så det er simpelthen umuligt at få et svar ud af Fogedretten eller domstolene, som gør, at vi kan få den her sag videre. Retspræsidenten i Aalborg tog pænt imod filmene, og et søgsmål, det tager han helt roligt. Jeg forstår, at der har været en beslaglæggelse i min fogedret på et tidspunkt, og vi vil selvfølgelig tage kontakt til den rekvirent, som i sin tid har bedt fogedretten om at foretage beslaglæggelsen, for at spørge, hvad de ønsker sig med de her film. Fogedretten gør jo ikke noget på eget initiativ. Der er nogen, der har bedt os om at handle i sagen, og det er dem, vi tager fat i nu. Jamen, jeg er led og ked af det, men de er ude på at lukke min forretning. Så jeg har valget mellem at lukke min forretning og så flytte til Ecuador eller et eller andet, eller at blive ved med at kæmpe. Det er simpelthen en af de to muligheder, jeg har. Det eneste ønske i dag, det er at komme af med filmen og få en kvittering på, at jeg har fået det, og så har jeg givet de der papirer, som vil forklare det. Dem læser vi selvfølgelig på, hvad det går ud på, og så tager vi imod filmen. Det er fint. Sådan må det være. Foreningen af Danske Videogramdistributører har anlagt 2 retssager mod Laserdisken, og advokat Peter Schønning oplyser, at Hans Christian Pedersen vil blive afkrævet 1,3 millioner kroner i erstatning for at have krænket ophavsrettigheder.